Hvad så der alle sammen, og velkommen til endnu en video. Vi har lige nu Alexander med. Alexander, hvad skal vi spille? Du bestemmer. Ja, vi skal... Hej YouTube. Jeg er lidt kamerasky. Du kan godt lige give mig en advarsel næste gang. Det er lidt sjovere, det er sådan spontant. Ikke for mig. Nå, sorry. Må jeg nok sige. Så Ja, skål. Skål. Det er koldt herinde. Tag lidt gammelmandstæppe på. Ja, gør det. Det er fucking lækkert tæppe, det her. Det er sådan noget uld. Det er fucking godt. Man kan godt mærke, at Alexander er en gammel mand i en ung krop. Hvad siger du? Nej, okay, hvad skal vi spille, siger du? Jamen, vi skal vel... Jamen altså, du snakker om, eller det kunne enten være, at fortsætter på The Watchers, eller vi skal blive færdige med Escape the Backrooms. Ja, seerne kan vel allerede se det. Ja, okay, ved du hvad, vi tager sgu lige sådan en lykkehjulet. Jeg føler bare, når den her video er uploadet, ikke også, så er det bare sådan en spild af tid, fordi I kan allerede se det. Nej, The Watchers. Men for os er det mega spændende lige nu. Ja. Og hvad hedder den anden? Det var Bagrum. Okay, er I spændt derude? Det bliver virkelig spændende der. Bliver det Kevins Bagrum? Det blev The Watchers! The Watchers! Hey! Woo! Så er vi inde i spillet, folkens. Så, ja. Så skal vi lige se, hvor vi slap fra. Jeg tror godt, jeg kan huske det. Ja, jeg kan ikke huske, om vi klarede banen, eller jeg ved ikke. Vi var henne, hvad var det? Noget bibliotek-agtigt lignende, og så skulle vi prøve at komme frem igennem de der halls. Ja, jeg kan bare ikke huske, om vi klarede den, eller ej. Jeg tror ikke, vi klarede den. Nå. Det er ikke sjovt. Nej, det kan man ikke sige. Der kommer... Har vi ikke set det her før? Hvorfor noget? Jo, du kan bare skippe cutscene. Nå, okay. Jeg ved ikke, om den er gemt, det vil jeg gøre. Det håber jeg. Der stod continue. What? Kom ind. I guess that would have been too easy. Nej, hvorfor har den ikke gemt det? Det er løgn. Ah. Jeg prøver lige at gå ud. Der er lige tekniske problemer, folkens. Sådan der alle sammen, så er vi simpelthen tilbage. Og det er gået op for os, vi har byttet karakter. Men sådan er det. Vi har lige gennemset. Vi spolet lidt fra tidligere episode, lige for at være sikker på, at det er her, vi er nået til. Det er det, så vi har været igennem det hele en gang til. Ja, det er nok. Så lad os starte. Okay. Jeg har puttet nogle highlights ind til. Vi tager lige det her om en gang til. Vi har lige gennemset sidste video, lige for at være sikker på, at det er her, vi er nået til. Og det er det simpelthen. Så nu skal vi prøve at komme igennem det her. Jeg kan huske, jeg skulle gemme mig hernede, skulle jeg ikke det? Her. Der. Du må ikke stå for langt væk, når jeg tager Necronomiconet. Er det Necronomicon? Nej, det er nok ikke. Men det er sådan en okkult bog. Hvad er det, jeg skal? Så skal jeg vælte nogle bøger eller et eller andet? Ja, du skal distrahere ham i hvert fald. Du plejer godt ned ad trappen. Gør jeg det? Ja, man kan også gøre det på andre måder, men du bestemmer selv. Du skal bare sige til. Jeg ved ikke hvorfor, jeg har en eller anden følelse af, at jeg skal viske, men det skal jeg jo ikke. Vi snakker ikke in-game. Jeg kan da godt viske lidt. Okay, det kunne også være, at vi lige skulle have set, hvad det er, jeg skal gøre, for jeg kan ikke huske det. Nå, er det nogen... Du skal distrahere ham i hvert fald. Ja. Jeg plejer op eller et eller andet. Shit, det skulle nok have været en idé, og vi lige kiggede ordentligt efter, hvad vi skulle. Nej, det er jo okay. Vi finder ud af det. Var det noget, jeg skulle vælte, eller var det sådan nogen... Hop. Har du lige set videoen? Nej, det er bare sådan, jeg kan huske, man plejer at gøre. Ja. Sådan der.
Okay, nu går jeg forbi ham. Venter på, at han går op ad trappen igen. Så han mig? Men hvad? Jeg tror, og lige et lille mellemrum. Jeg døde ikke, bare roligt. Jeg ved, at han går tilbage og... Ja. Jeg gør sin ting. Okay. Jeg kommer ned ad trappen nu. Godong. Jeg ved med noget af mobbedreng, du går med der. Ja. Okay, så jeg skal den vej. Det kan jeg godt huske. Så skal jeg gemme mig... Det er den bog, hvor skolen har sendt alle sine klager til mig. Okay, nu går jeg forbi. Og han har mange sår på den hånd der. Det kan være, han skulle lade være med at blive ved med at holde de stearinlys. Det er en god idé. Bare lige nu, når det smelter. Sådan noget BDSM-shit. Bro, det er ikke en kult. Det er en BDSM-klub, der her. Ja. Du skal lige gøre det igen. Jeg var ikke lige... Nå, du var der. Nå, okay, så gør jeg det igen. Jeg kan bare ikke huske... Jeg tror, vi skulle lige have set det igennem en gang til. Du skal bare gå forbi ham der. Okay, jeg tror godt, jeg kan huske det. Jeg hopper. Ja, han går nu. Okay. Ja. Vidste du godt, at det var specialiseret stearinlys, man brugte til BDSM? Om der findes det, eller hvad? Nej, det er der. Det fandt jeg ud af. Nå, man bruger ikke bare almindelig stearin. Nej, fordi det brænder en sådan alvorligt. Jamen, det har de så ikke lært, fordi det brænder i hvert fald. Ja, og jeg glemte at sige, at jeg har distraheret ham. Nå, okay. Jeg var sådan... Jeg venter lige, fordi at, jeg var ikke gået forbi. Åh. Men det er åbenbart sådan... det normale stearinlys er skadeligt. Man bruger sådan... Bruger et eller andet specielt stearinlys. Hvad? Hvorfor skal vi starte her igen, mand? Det var da irriterende. Du kan bare lige gå bag trappen og hoppe. Nej. Nå. Det var da irriterende. Jeg går hele vejen ned, du. Det tager så lang tid. Ja. Nej! Så er det den anden, der finder mig! Det bliver en del klipning. Ja, det gør det. Og han kommer den anden vej rundt. Okay. Jeg tager chancen. What? Ah! Men nej, nu går jeg den forkerte vej. Men what? Nej! Den her gang gik han hele vejen rundt. Hvad foregår der? Okay, det er virkelig mærkeligt. Er du klar? Ja. Okay. Okay, jeg er klar. Okay. Hvordan så han mig? Hvad? Jeg er så træt af den bane her. Nu står han i midtergangen. Hvad? Hvor? Altså, hvordan? Skal jeg stadig... Der, hvor du gik igennem. Men har du gemt dig? Jeg skal nok. Okay, prøv lige. Jeg ved ikke, om det her det duer. Se. Reagerer han? Nej. Er du sikker? Ja, han står bare stille, men han står heller ikke det samme sted, som han plejer. Jeg hørte nogen. Hey, ham den anden kommer nu. Jeg hørte nogen sige noget. Ja, nå. Det er en helt anden, der kommer nu. Okay. Har han været ude at tjekke? Ja. Er han tilbage? Ja, altså, der er ham... Okay. Altså, ham der stod... Er der nogen tæt for mig lige nu? Er de gået? Ja, altså, der er ham der plejer at stå der, men han står stadigvæk bare i den der i gangen der, hvor du gik igennem. Ham den anden dude, er han væk? Ja.
Okay. Jeg prøver at lokke ham der igen. Jeg kan gå lidt tættere på. Okay. Skal jeg Reagerer han? Nej. Jeg ved ikke, om han er bugget. Okay, jeg prøver... Det kan være, du skal... Vent, måske skal du gå forbi der bagved. Den anden vej rundt. Vent lidt. Jeg fik ham lige til at gå. Jeg ser lige, hvad der sker. Nej, vent. Nej, okay. Det var bare lige der, kan du huske... Men kan vide, om hvor jeg du snakker om... Kan vide, om jeg skal få... Hvor du kunne gå... Jeg tænkte der, hvor du kunne gå til venstre. Ja. Der var en gang sådan bagom. Kan du huske det? Ja. Det kan være, du skal gå den vej, hvis han stiller sig stadig ind på midten af gangen. Gør han det? Vent lidt. Okay, nu er jeg i hvert fald gået. Okay. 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 Altså mit hjerte sad helt oppe i halsen. Du burde kunne komme ind til mig nu, ikke? Jeg er inde. Jeg kan se dig. Der. Okay. Skal du bare gå hen mod mig. Og hvis du hører om sige et eller andet, så løb op til mig. Ej, Alexander, din fucking nar! Jeg kan ikke gøre det. Så fik en fucking klaret. Endelig, mand. Sindssygt. Næste bane. Kan vi holde en tidspause? Vi holder en tidspause. Okay, så smækker døren i hovedet på mig. Ja, tjent. Så er jeg tilbage. Det er du ikke. Okay. Så kan vi da lige prøve at udforske det her. Hvad er det for noget? Øj, shit, det var min egen skygge. Fuck, jeg er... Vi har et spejlbillede. Hej, Alexander. Hej. Er du lige kommet tilbage? Ja. Okay, det er også. Det er det, vi skal have. Det er en... Det er en kop. Det er en hjort. Det er en hjort. Det er en kop. Ja. Hvor er du henne? Hen ved koppen. Okay. Nå, spil. What the fuck? Du røg igennem spejlet. Nå, der er en blomst ham. Plejer, tror jeg, der er. Er der ikke det? What? Eller hvad? Sindssygt. Er der en blomst derinde? Ja. Okay. Man kan samle sådan nogle roser nemlig i det her spil. Ja, ligesom i Devour. Yahoo! Kan du ikke lige sætte sådan en lydeffekt, hvor Mario han går igennem spejlet? Like og subscribe, hvis I gerne vil se Kevin spille Super Mario 64. Og skriv 69 ned i kommentarfeltet. Ja, okay. Okay, vi skal klare den her. Vi ved ikke, hvad vi skal. Vi skal finde ud af. Ja. Jeg ved, hvad det. Du ved det. Du var hurtigt. Så skal du udenfor. Hvad mener du? Jeg har åbnet døren. Åbnet døren? Ja, der er en dør udenfor, du skal igennem. Jeg kan ikke se nogen dør. Der er ikke... Nej, den dør er bag mig. Den er ikke åben. Nå, ovenpå! Oh my god. Okay, jeg skal lige forbi ham så. 2 sekunder. Han ser mig igennem spejlet, mand! Nå. Okay. Okay. Hvad? Nej, hvad? Hvad? Hvor fanden kommer han fra? Nej, prøv lige at vente med at tage den. Barn. Nå, lol. Okay, grineren. Han har drukket lidt for meget. Okay. Døren er åben. Jeg venter lige til han er færdig med at gå. Gør det. En rute mere. Det kan godt være, du skal skynde dig at lukke den. Ja. Nej, ikke nu! Ikke nu! Åben! Luk! Nej! Jeg hader dig! Du går op den her gang. Nej! Jo.
Nej. Jo. Nej. Jo. Alexander. Nej. Alexander. Farvel, Kevin. Don't do it. God tur. Don't do it. Jamen, jeg ved jo ikke, hvad jeg skal. Det ved du. Nej, Glem jeg det. ved det Du går den vej. Nej. Glem det. Glem det. Er det de videoer, der skal blive slået, mand? Du skal have det gode perspektiv. Kom så, Kevin. Du kan godt. Du gør det. Fuck nej. Du gør det. Nej. Jamen, jeg ved jo ikke, hvad jeg skal. Du ved, hvad du skal. Find ud af det. Fuck godt op. Du bliver fanget, Kevin. Okay, Kevin. Okay, du gør det. Det er fint. Du må gå. Tænker nok. Du går den forkerte vej, Kevin. Nej, det gør jeg ikke. Kevin, du gør jeg skal derop. Kevin, du skal udenfor. Nej, det skal du. Ude i den friske luft. Nej, det skal du. Kom så. Nej. Fordi Du jeg kan ved, godt. hvad jeg skal. Jeg ved, hvor jeg skal gå hen bagefter. Ved du, hvor du skal gå hen? Ja. Nej, du gør ikke. Men skal Jo. gå den vej der. Du skal gå den der. Derhen. Kom så, du gør det. Nej. Jeg går den vej, når det er, du Godt, åbner. vi ses. Hej, hej. Så går du udenfor, du ikke? Går du udenfor med dig? Gå med dig, Gå Kevin. med dig. Jeg vil ikke se dig. Gå derop. Gå derop. Jeg går aldrig derop igen. Ej, du er så... Garanteret bare fordi du vil have payback. Så lukkede døren for dig. Nej! Nej! Alexander, nu! Åbn den! Jeg er lige ved den! Hvordan vidste du egentlig, at jeg var derhenne? Hvordan kunne du... Ja, fordi du kunne høre mig? Fordi du lukkede lige præcis foran snotten på mig. Jeg havde en fornemmelse. Jeg ved det ikke. Nå, okay, det var lige sekundet inden jeg var derude. Det var præcis det, der skete for mig. Okay, lad os gøre det her. Ja. Okay, luk den. Og han så mig. Tralleren. 3, 2, 1, luk. Super. Og burde være åben. Han vender sig i hvert fald min retning, så du kan godt gå forbi. Nej. Nej? Nej. Jeg ved ikke, hvordan... jeg ved ikke, hvad dit problem er så. Altså, eller din udfordring. Jeg ved ikke lige, hvordan det ser ud for dig. Nej. Okay. Nu. Nej. Nå. Han er helt oppe i smasken på mig. Jeg kan høre ham. Sådan der. Come on, skynd dig. Jeg er i tvivl om, kan jeg bare gå nu? Jeg tror, du skal. Nå, så er der ham, der kigger derhen. Ja, så skal du vel lede ham væk. På et eller andet tidspunkt. Ikke lige nu. Giv ham den anden. Han er der. Jeg tror, der er en knap herovre, var der ikke det? Nå, er der? Nej, det er der ikke. Det var den, jeg lige Jeg stod tror, på. Jeg tror, du skal hoppe og lede ham der væk. Okay. Men ikke endnu. Ja, det er for sent, sorry. Hvis det dur, så skal jeg nok fortælle dig, når du kan gøre det igen. Ja. Okay. Vi venter lige en runde. Hvad? Nå, han så dig. Nej. Ja. Han løb i din retning. Jeg bliver ved at blive rolig irriteret, sådan så mig. Gemmer mig bag kufferterne. Jeg tror godt, du kan komme... Kan du egentlig bare gå herud af, eller skal jeg distrahere ham? Eller? Nej, det skal jeg vel ikke. Jeg prøver at finde ud af det. Du vil bare gå forbi. Ja. Ja, det tror jeg faktisk godt, jeg kan. Nice. Sindssygt. Så er vi halvvejs. Ja. Ja. Så klarer vi den også. Så skal vi videre til næste bane. Det skal vi. Hvor end den er henne. Så det var Det er noget med- Der har vi været. Noget med lysene, de tænder sig op. Gradvist efter, hvilken bane vi er nået til. Seriøst? Ja, jeg tror jeg. Jeg kan ikke huske noget om.
Vi er kun halvvejs, altså jeg føler, at vi har været igennem hele bygningen, men der er vel også et loft, er der ikke? Jo, der er. Der er meget med endnu. Er det den her vej? Nej. Kan det være heroppe? Nej, den er ikke åben. Jeg kan huske den bane. Hvis den sidste. Ja, der glemmer der, at vi har der en lommeløs. Der har vi. En lille lommeløjt. En lille lommeløjt derovre. Hey, jeg tror, jeg har fundet det. Ja. Tror du ret i? Nej, hvad? Nej. Der har vi været. Det kan være, det er noget med den her vej, hvor vi lige har været at gøre. Hey, jeg har fundet det. Nej, det er ikke deroppe. Jeg har ikke fundet det. Nej. Skal ind i The Labyrinth. Shit. Det lyder skummelt. Skummelt? Det er det. Sådan en kvinde, der... Hvordan delen kommer vi ud herfra, Alexander? Jeg kan mærke, at det her er den sværeste bane. Nej, det magter jeg. Jeg tror, vi deler den her video op i 3. Måske en god idé. Derinde, okay. Og vi skal herud. I'm real tired of all these dead Jedi freaks. Jedi freaks. Oh, suck it up, Fred. Sut den op for Frederik. Nej. Jo. Ingen sidst, Okay. jokes. Kom. Vi skal have masken. Nå, men vi skal jo bare igennem her, så er vi færdige. Nej, God idé. okay. Nå, hvorfor kan vi så ikke det, Kevin? Der står en foran døren. Rigtig, Kevin. Ja. Hvad? Han så dig! Nej, han gjorde det ikke. Han gjorde ikke. Han så det måske lidt af dig. Jeg tror dig. Hvorfor døde du, Kevin? Tig stille, Alexander. Han står dernede og kigger, mand. Okay, hvad gør vi? Hvad gør vi? Jeg ved det ikke. Kevin, hvad fuck gør vi, mand? Jeg ved det ikke. Ja, løb, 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 løb. Kom. Ah! Nu tager jeg den her maske, ikke? Mhm. Det er for griner. Nu er den her vej. Du ser syg hoved. Altså, jeg kunne faktisk gemme mig helt herovre, ikke? Skal du bare have ham der væk? Sådan der. Når vi er her, så kan han ikke se os. Jeg kan ikke. Jeg sidder fast. Sorry, jeg sidder fast. Det er okay, det er okay. Du er ikke tålmodig. Nej. LOL! Alexander, vi åbnede jo døren derhen jo, ikke? Ja. Hvad hvis der er en vej rundt om der? Shit. What? Han kan ikke se mig på grund af den anden. Jeg kommer om til dig. Ha! Bag dig. Okay. Tror du ikke, vi skal ud igennem døren? Måske er du fat i noget. Ja. Så gå højre om, og så skal du sige til. Når du er igennem døren. Ja. Okay? Yes. Og vi skal lukke. Løb. Crouch. Der er en, der hørte os. Nej, bare ikke. Du er så utålmodig, Kevin! Hvad? What? Hvad? Hvad? Nu stopper det! Det er min skyld.
Det er Og så ser han mig! Det er din skyld! Det er din skyld! Nej, det er nej, din skyld! det er din skyld! Det er din skyld! Det er din skyld! Nej, hvad fuck er det der bullshit? Jeg går om på pladen. Så det er nu, Kevin. Det er hvad vi har ventet på i sådan et minut. Luk! Jeg lukker. Jeg har den lukket. Nej, han løber efter mig! Men jeg skal spise nu. Det er i orden. Jeg vil sige tak, fordi I set med på den her video. Alexander, husk at gemme, så der vi kan komme videre herfra. Jeg gider ikke spille den her bane en gang til. Det var dig, der hostede sidst, fandt jeg ud af. Så Seriøst? Ja. Så det var mig, der skulle have gjort det? Ja. Det siger Alexander, men vi ved det ikke. Det kan være, det er Alexander, der er en idiot. Det var fordi du var Alfredo. Eller Nå, Alfredo. tak fordi I set med på den her video her. Det var ikke min skyld. Så Kevin er en idiot! Kevin er en idiot!